Hey! Se, altså over det seneste stykke tid har der været nogle oplevelser, som jeg ikke synes er ret interessante. Og det handler basalt set lidt om at så, og så lade kornet ligge lidt, før man høster det. Fordi, nu her, jeg havde en oplevelse her forleden. Der var en freelancer, der mailede mig inden fra min freelancer, og hun var meget oprørt over, at hun synes at priserne blev presset for meget på min freelancer, og det var noget skidt, og man som professionel skulle kæmpe med, at folk, der havde et almindeligt arbejde, som lå og lavede freelancerarbejde i weekenden, kunne ikke at tage nogle lavere priser, hvor hun selv skulle betale husleje, ikke have noget andet at lave, og det var for dårligt. Og det kan jeg sagtens have sympati for, det er slet ikke det, jeg forstår det udmærket godt. Men det der synes jeg, der satte hovedet lidt på sømmet, det var, at jeg dagen før, der var jeg på iværk- og vækstmæssen og gik rundt, og på et tidspunkt kommer der en pige hen til mig og siger, Martin, jeg synes, jeg udnytter Amino. Så siger jeg, hvad mener du? Jeg betaler Amino Plus medlemskab 99 kroner om måneden, og jeg får simpelthen så meget arbejde gennem Amino Freelancer. Så siger jeg, det var da dejligt at høre, altså, fordi jeg får ofte mails fra folk, der synes, at der kunne godt være mere at lave, og så det var da dejligt. Så hvad har du gjort? Ja, så jeg gjorde det, at jeg tegnede logoer, og jeg valgte bare at lave de første 10-15 logoer meget billigt, og virkelig give folk en høj kvalitet. Og det gjorde jo et eller andet sted, at de følte, at de fik jo enormt meget for pengene. Og jeg ved, jeg er dygtig, så det der skete var jo, at folk selvfølgelig gik ind og gav mig en enormt god karakter. Det er klart, altså når man normalt tager 3-4.000 kroner for at tegne logo, og lige pludselig laver det for 500 kroner, så er det selvfølgelig overvældende. Altså det svarer jo til at gå ud og købe Stryens leverpostej, ikke? Og så komme hjem med foie gras. Og når man så bliver spurgt, om man kan lide den leverpostej, så vil man også sige, at det var sgu en rigtig god, eller rigtig, rigtig, rigtig god leverpostej. Så det gjorde hun stille og roligt, og hun betragtede det som marketingomkostning. Altså hun sagde, ja, jeg ved da godt, at jeg bruger måske en 10-20 timer på et logo. Jeg ved ikke, om det var det, men det kunne jeg forestille mig, noget af den stil. Og at få 300 eller 500 kroner er selvfølgelig ikke særlig meget, men man kan jo se forskellen, det er jo et eller andet sted. Jeg skal ikke bruge Google AdWords, jeg skal ikke lave annoncer i telefonbøger eller noget som helst andet. Så det der så skete, det var, at hun sagde, at i dag, der havde hun så gode karakterer, så det folk de gør på mine freelancer, de skal tegne logo, så går de ind og søger på logo, og så kommer hendes side op, ikke? Og der har hun tegnet en 20-30 stykker, og hun har 5 i snit ud af 5. Og som hun sagde, at hver gang hun vandt en opgave, måske en gang om måneden på almindelig med freelancer, så fik hun 9 opgaver. Altså uden om budsystemet, altså nogen, som man ikke bliver registreret nogen steder, fordi dem, der er Amino Plus, som hun er, der er deres fulde adresse. Det vil sige, at hvis jeg går ind på Google og skriver logodesign og finder hendes side, for eksempel, hvad der er jo mange, der gør, så ser man, hold da kæft, hun laver logodesign. Hun har 20 mennesker, der skriver, hun er ekspert, og hun tager 3.000 eller 4.000 eller hvad det nu er for et logo. Jamen hende vælger jeg bare, så er der hendes e-mailadresse, telefonnummer direkte. Og det vil altså sige, at hun væltede sig simpelthen i opgaver. Og det er egentlig meget interessant, ikke? Den ene fik næsten aldrig nogen opgaver, og når hun endelig fik opgaver, så fik hun ikke noget for det rigtigt. Mens den anden havde lavet en investering over noget tid og væltede sig i opgaver og fik den pris, hun plejede at tage. Så det egentlig handlede om, det var at gå ud og skabe sig et marked. Og jeg synes, det er sjovt, altså, fordi jeg lige sidder hver en gang om måneden, der underviser jeg et hold iværksættere, altså nyledige iværksættere i... faktisk dem, der hedder nyledige.dk. Og de har hørt mig som underviser, og jeg er så den, der slutter deres iværksætterkursus af med en pep-talk, hvor jeg sidder og hver kursist, altså i hele holdet sidder der, så hver kursist, der sidder jeg over for dem, de kommer op en gang og fortæller om deres forretningsidé, og så coacher og sparer jeg for de spørgsmål, de umiddelbart har. Og det er faktisk, det ender ud i næsten det samme hver gang, at jeg siger til dem, men prøv at høre. Det er typisk akademikere, som er skide dygtige til det, de laver, men problemet er, at de ikke har nogen erhvervserfaringer. De har ikke rigtig, de har ikke noget netværk, de har ingen erhvervserfaring, de har ikke rigtig nogen credibility andet end selvfølgelig en flot uddannelse. Men en flot uddannelse er bare ikke nok i de her dage. Man skal også kunne bevise, hvad man er god til. Og det er faktisk næsten alle af dem, ikke, er en del af den rådgivning, jeg giver. Der var for eksempel en, der var interesseret i at arbejde med heste, for eksempel, og noget med rytter og den slags. Hvor jeg siger, gå rundt på alle rideskoler, lav et fedt website, altså tag nogle rytter og lav et forløb og vis, altså lav nogle cases og læg på nettet, noget med noget video og noget dokumentation og billeder af, hvor var rytteren før, hvor er de end i dag, og gør det gratis, det er ligegyldigt, altså det du laver der, det er din gratis MBA, det er din gratis markedsføring,
og gør det, altså have et rengøringsjob eller et eller andet i weekenden, ikke? Og så far rundt og så tager alle de rytter, hvis det er det her segment, man ligger i, og så vis, der var også en anden en for eksempel, som ville være, hvad kan man sige, sådan en form for sundhedscoach, så jeg prøver at finde 10 overvægtige kvinder i din målgruppe, giv dem et gratis forløb, mål og veje dem og fotografere dem, videofilm dem og læg det på nettet, mod at de får det fuldstændig gratis, og så lav et forløb til dem, og så bevis over for dig selv, og det er også det, der er vigtigt, over for sig selv, jeg kan godt, jeg har en succes, fordi succes avler succes. Når først hun har kørt 10 mennesker gennem forløb, og de 8 måske har tabt sig 15 kilo og blevet sundere og op med at ryge, jamen så kan man holde foredrag, og man kan vise sine cases, og man kan, når folk siger, jamen hvordan gjorde du det her, du ved, kan du overhovedet noget? Ja, jeg kan, jeg er ikke bare en akademiker, der har læst en masse bøger, nej, jeg har lavet 20 logoer med et snit på 5, så sidder næsen heroppe og ikke nedad, nej, jeg har fået 8 kvinder til at tabe sig 20 kilo, og de var lykkelige og fået et bedre liv, og det dokumenterede osv. Så min pointe i det her, det er, at hvis du føler, at du ikke er trængt igennem som iværksætter, at du for eksempel sidder som konsulent eller freelancer, eller på anden måde har en virksomhed, hvor at du ikke rigtig har fået traction, altså der sker ikke så meget, jamen så udvælg nogle mennesker, som er i din målgruppe, og bevis over for dem, over for dig selv, over for omverdenen, at du kan levere en værdi, der er nogle penge værd. Og husk nu, at du kan starte med at tage 299 kroner for en vare, men efterhånden, som du bliver dygtig, kan du sætte prisen op. Så det der prøver med, at man først sat en pris, så er det det. Jeg startede med at holde foredrag for 3 flasker rødvin. Ikke? Det sidste foredrag, jeg holdt her forleden, der tog jeg 40.000 plus flybilletter til der, hvor jeg nu skulle hen og så videre. Der er ikke nogen, der siger til mig, jamen Martin, en gang for nogle år siden tog du 3 flaske rødvin, hvorfor skal du have 35.000 eller 20.000, eller hvad fanden ved jeg for et foredrag? Folk forholder sig til den værdi, at jeg kan give, de forholder sig til alle de avisartikler, de har læst, de case stories, der ligger på mit website, de forholder sig til alle de glade mennesker, jeg holder foredrag for, og så videre. Ud fra det, så må de jo se, den pris, jeg forlanger, modsvarer den værdi, at de forventer, de kan få ud af det, og er der andre, der kan gøre det billigere og lige så godt, og så videre. Og hvis det ellers ligger fornuftigt i markedet, jamen så er det, de vælger dig. Så gå nu ud, og få gang i det her, vis over for dig selv og omverden, at du er dygtig til det, du laver. Og skide bare med, at du er fuld af det. Tag det som en gratis MBA og giv den gas. Ha' det rigtig godt. God dag. Hej.